Sejr, dejlig chokolade og kager til. Tillykke, Rulle. Tillykke med fødselsdagen, Rulle. Tillykke, tillykke. Så ikke en fin menu, du får der. Den er ikke så dum, Rulle. Du skal lige have din hætte ordentligt på. Bare. Sådan der. Det er godt, Rulle. Skal du have lidt persille? Skal du have lidt persille? Det kan jeg godt lide, det der. Det går hurtigt med persille, hva'? Vil du have mere persille? Vil du nu have blåbær? Vil du have et mindre blåbær?